Lad os bede. Kære Gud og far i himlen, tak at du er her, og at dit blik hviler på hver enkelt af os, og at dit blik er fyldt med kærlighed. Vi beder om, at du må møde os nu, hvor vi er med dit ord, og minde os om, hvilken hjælper og frelser vi har i dig. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Jesus sagde, hvis jeres retfærdighed ikke langt overgår de skriftkloges og farisæernes, kommer I slet ikke ind i himmeriget. I har hørt, at der er sagt til de gamle, du må ikke begå drab, og den, der begår drab, skal kendes skyldig af domstolen. Men jeg siger jer, enhver, som bliver vred på sin broder, skal kendes skyldig af domstolen. Den, der siger raka til sin broder, skal kendes skyldig af det store råd. Den, der siger tåbe, skal dømmes til helvedes ild. Når du derfor bringer din gave til alteret, og der kommer i tanker om, at din broder har noget mod dig, så lad din gave blive ved alteret og gå først hen og forlig dig med din broder. Så kan du komme og bringe din gave. Skynd dig at blive enig med din modpart, mens du er på vej sammen med ham, så din modpart ikke overgiver dig til dommeren, og dommeren igen til fangevogteren, og du kastes i fængsel. Sandelig siger jeg dig, du slipper ikke ud derfra, før du har betalt den sidste øre. Amen. En af mine brødre kom en dag hjem fra arbejde, det var sådan sen aften, og så går han i køleskabet, og der finder han en lækker chokoladedessert. Og den tænker han, at han kan tage helt ubemærket. Han tager en portion af den, kommer måske lige lidt flødeskum på, sætter sig godt til rette, og så tager han så den første skefuld. Og i det øjeblik, han gør det, der går det op for ham, at det her, det er slet ikke en chokoladedessert. Det er kold andesauce. Se, ting kan godt ligne noget, det slet ikke er. Det kan godt på overfladen tage sig pænt og lækkert ud, og samtidig være noget helt andet og give en rigtig dårlig smag i munden. Det gælder chokoladedesserter, men det kan også gælde den måde, vi lever vores liv. Jesus siger i dag til sine disciple og til os, hvis jeres retfærdighed ikke langt overgår de skriftkloges og farisæernes, kommer I slet ikke ind i himmeriget. Farisæerne og de skriftkloge, de var på Jesu tid kendt for at være gode og fromme mennesker, der gjorde alt i deres magt for at overholde Guds bud. Og de var langt hen ad vejen rigtig gode til det. De lavede endda tillægsbud, så de kunne være helt sikre på ikke at bryde budene. Når Guds bud eksempelvis lyder, at man skal holde hviledagen hellig, ja, så lavede de nogle tillægsbud, hvor de definerede, hvor mange skridt må vi så gå på hviledagen, uden at overtræde det her bud. Må man tænde et lys? Nej, det må man ikke, for det kunne jo være arbejde. Det er den her retfærdighed, vi skal overgå. Og det er overhovedet muligt. Er det overhovedet muligt at overgå verdensmestrene i at overholde Guds bud? Ja, det er det. Fordi det, vi skal se, det er, at deres retfærdighed er kold andesovs. Den tager sig ud for at være noget, den ikke er. Deres retfærdighed består af noget, de selv skal præstere. Farisæerne havde en forståelse af, at de ved gode gerninger og lovoverholdelse langt hen ad vejen kunne stå som retfærdige over for Gud. Men det er en tanke, der ligger fjernt fra kristendommen. Han lyder i stedet, og i første omgang, det egentlig triste budskab, måske også voldsomme budskab, at vi alle er skyldige og uretfærdige over for Gud. Alle børn, alle voksne, alle ældre, selv præster, alle nationaliteter, alle mennesker, alle står skyldige over for Gud og fortjener dermed hans evige fordømmelse. Men der er en anden kristen grundtanke, og
den giver håb. Og den er, at vi netop gør os retfærdige ved dåb og ved tro på Jesus. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at vi tilgives vores synd, når vi tror på Jesus. Det betyder, at Gud giver os sin nåde. Og så er der en radikalitet her, som er mere end en spidsfindig detalje. For det kristne budskab er ikke kun, at vi benådes. I ved lidt på samme måde, som amerikanske præsidenter typisk i slutningen af deres embedsperiode benåder en lang række skyldige mennesker. Det kristne budskab er ikke kun, at vi benådes. Vi erklæres for uskyldige. Vi møder frem for Guds domstol, og så benåder han os ikke kun. Han frifinder os. Han siger, denne er uden skyld. Vi, der egentlig var skyldige, gør os uskyldige. Vi gør os retfærdige. Og det er, hvad der sker, når vi tror på Jesus og bliver døbt til at tilhøre ham, som vi også lige oplevede, Alberte er blevet det. Og der er selvfølgelig en masse mellemregninger her, vi ikke kan gå ind i. Men det, vi skal have med her, det er, at der sker en overføring af retfærdighed. Vi får en retfærdighed, som er Jesu retfærdighed. En retfærdighed, Gud giver. En retfærdighed, der giver os adgang til himlen. Og derved overgår vores retfærdighed farisæernes. Fordi vores retfærdighed ikke er den, vi har i os selv, men den, som Gud giver os. John Stott, en stor engelsk, nu afdød teolog, han siger det meget rammende et sted. Den kristne retfærdighed overgår den farisæiske i art, ikke i grad. Vores retfærdighed overgår den farisæiske i art, ikke i grad. Vores retfærdighed består med andre ord i, at den er anderledes. En retfærdighed 2.0. En retfærdighed, der ikke er andesovs, men en lækker chokoladedessert. Eller rettere, den er den største gave, et menneske kan modtage. Farisæernes retfærdighed er derimod motiveret af at vinde noget hos Gud, ved hele tiden at pege på deres gode og deres fromme gerninger. Og det, der sker, det er, at desto mere optaget de bliver af deres fromme gerninger, desto mere optaget bliver de i virkeligheden af sig selv, og desto mere glemmer de deres medmennesker. De kan godt sige, vi har ikke slået nogen ihjel. Vi har overholdt sabbaten, og endda mere til, altså holdt hviledagen. Vi tror på Gud, og så kan de gå alle budene igennem, og så sige tjek til det hele. Men dermed overser de, at det ikke er nok blot at overholde lovens og budenes ordlyd. Man må også se på intentionen bag budene. Og det er, hvad Jesus viser os og farisæerne i dag. Jesus siger, I har hørt, at der er sagt til det gamle, du må ikke begå drab, og den, der begår drab, skal kendes skyldig af domstolen. Men jeg siger jer, enhver, som bliver vred på sin broder, skal kendes skyldig af domstolen. Den, der siger raka til sin broder, skal kendes skyldig af det store råd. Den, der siger tåbe, skal dømmes til helvedes ild. Jesus viser os, hvordan et drab begynder langt før, end at det fysisk begås. Det begynder med foragt og ringeagt af et andet menneske. En ringeagt, der blandt andet kommer til udtryk på den måde, vi omtaler vores næste. Det Jesus egentlig siger er, et drab er i virkeligheden foragt og ringeagt i højeste potens. Og pludselig dømmes vi alle. Det bud de fleste af os nok var sikre på, at vi kunne overholde, det har vi allerede brudt. Vi kender foragten, ringeagten fra vores eget hjerte. Vi kender vreden. Nogle af os skal blot tænke tilbage på onsdag aften og på en vis hollandsk dommer, som dømte meget tvivlsomt straffespark, så vi mærker vreden. Og jo bare der, men jo i det hele taget. Vi mærker vreden fra tid til anden. Og vi kan ikke engang vælge ikke at blive vrede. Jeg kunne godt tænke mig at bringe nogle nuancer ind i forhold til vreden. Vreden kan godt være berettiget. Den kan være den rette reaktion på uretfærdighed.
Paulus kan et andet sted i Bibelen sige, bliv blot vrede, men synd ikke. Lad ikke solen gå ned over jeres vrede. Men på den lange bane, lige meget hvad der ligger bag, der vil vreden altid i en eller anden form blive destruktiv. Der går en betændelse, så at sige, i vreden. Det kan simpelthen være, at den vokser sig større og bliver til afsky og had, hvor man mere og mere ønsker, at det skal gå modparten dårligt. Hej med dig! Vreden den kan også sætte sig i kroppen, så man ikke opdager den med det samme. Jeg måske slet ikke oplever, at man er vred, men den viser sig som bitterhed. Sådan en sivende bitterhed, der kommer ud gennem sidebenene, som sådan en kold foragt. Vreden den kan også fortrænge så meget, at den i stedet rammer en selvværd. Så man siger, jeg er jo alligevel ikke mere værd. Det var jo berettet det, der skete med mig. Jeg har slet ikke grund til at være vred. Vreden har så at sige vendt sig om, så den nu æder sig indad. Eller vreden kan blive til aggression, eller til et stort temperament, hvor man overfører sin vrede på andre mennesker, på uskyldige mennesker, ofte vores nærmeste. Derfor, ikke bare hvis vi bliver vrede, men når vi bliver vrede, så bliver det afgørende spørgsmål, hvad gør vi ved vreden? Og det første, vi må se i øjnene, det er, at vi med vores destruktive vrede er påbegyndt et langsomt drab på vores modpart. Eller måske på os selv, hvis vi vender vreden indad. Og dermed dømmes vi af det bud, det netop var nemmest at holde. Budet om ikke at slå ihjel. Og dermed ser vi i virkeligheden også, hvor skidt det står til med vores retfærdighed. Men vi ser forhåbentlig også, hvor meget vi har brug for Jesus, hans tilgivelse og nåde, og den retfærdighed, han giver os. At han vil iklæde os en retfærdighed, som ikke er vores egen, og som også dækker vreden. Dernæst, når vi mærker vreden, så må vi se alvoren i øjnene. At vreden netop ikke er en lille ting, men at vreden er i samme fødekæde som drabet. Derfor så skal vi også have Jesu klare formaninger i dag med, at vreden er en ødelæggende kraft, og derfor også noget, vi skal gøre noget ved, så den ikke vokser så stor. Skynd dig at blive enig med din modpart, mens du er på vej sammen med ham, siger Jesus. Han fornemmer vist næsten, hvor hurtigt vreden kan vokse ud af proportion. Vi skal forsøge forsoningen, hvor det er muligt, og afstå fra at lade den blive til had og bitterhed. Og vi skal ikke vente. Vi skal gøre det straks. Og så skal vi bringe vreden hen til Gud, vores far. Og her betyder det faktisk noget at vide, at Gud er den, som hader uretfærdighed. Og som derfor også stiller sig på vores side, der hvor vi er blevet behandlet uretfærdigt. Der hvor der er grund til vrede. Det betyder faktisk noget, når Gud siger til os, det der er sket med dig er faktisk ikke okay. Og så fortsætter Gud med at sige, men dommen og hævnen tilhører mig. Men også her kan der faktisk være en befrielse. Gud befrier os fra den hævn, som kun vil trække os længere og længere ned i bitterhed. En ødelæggende spiral af had og desperation. Dommen og hævnen tilhører Gud, så vi er sat fri for den. Dernæst er der også et frihed i at bringe sine følelser og vrede hen til Gud, og bare så at sige, klasse det hele ned for fødderne af ham. Gud, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Du ser, hvordan vreden fylder og æder mig op. Men tilgiv mig. Tilgiv mig, hvor vreden er uretfærdig. Og hjælp mig der, hvor vreden nok er berettiget, men stadig tærer på mig. Vi må sætte ord på vores følelser og frustration over for Gud, også vores vrede. Og det her, vi kan få lov til at vokse i relationen med Gud. Jeg nogle gange oplever, at Gud bliver sådan lidt sådan en ønskebrønd, hvor jeg bare sådan kommer med mine ønsker. Men vi må ikke bare komme med vores ønsker, vi må også komme med vores følelser. Og på den måde i virkeligheden trække Gud ind i hele vores følelsesliv, så Gud får lov til at blive en medvandrer i vores liv. Hvor vi også sætter ord på vreden over for Gud. Og som det sidste er der en bøn, vi må bede, og som måske er en af de mest
udfordrende bønner, man kan bede, men som også kan være den mest nødvendige bøn at bede, og måske også den mest forløsende bøn at bede. Og den lyder: Gud, giv mig kærlighed til det menneske, jeg lige nu er vred på. Og måske for nogen: giv mig kærlighed til det menneske, jeg lige nu hader. Forvand mit hjerte, så jeg ikke møder min modpart med hævn og had, men med kærlighed. Og det er faktisk muligt. Gud kan, nogle gange over tid, men Gud kan forvandle vores hjerter, så vreden bliver til kærlighed. Ikke at man pludselig når frem til, at det, der var årsagen til vreden, så var okay. Slet ikke. At man bliver i stand til at elske på trods. Guds ånd kan, så at sige, massere vores hjerter, så hjertets hårdhed langsomt løsnes op. Og i virkeligheden er det her, vi ser drivkraften, når vi snakker om den retfærdighed, der skal overgå farisæernes retfærdighed. Farisæerne var netop motiveret af at vinde noget hos Gud, og var derfor hele tiden optaget af at pege på deres fromme og gode gerninger. Og i virkeligheden blev de blot mere og mere optaget af sig selv. Det er vi sat fri fra. Vores gode gerninger er pillet ud af regnestykket i forhold til vores frelse. Vi frelses ikke på grund af vores gerninger. Og dermed er gerningerne sat fri. Nu skal de gode gerninger ikke være motiveret af det, vi kan vinde. De skal være motiveret af kærligheden. Og den kærlighed, den må komme fra Gud. Den Gud, som har givet os sin retfærdighed. Den Gud, som havde al mulig grund til at være vrede på os, men som alligevel mødte os med sin kærlighed, med sin nåde. Den Gud vil, når vi søger ham, dosere mere og mere af sin kærlighed ned i vores hjerter, så vi elsker mere og mere. Også dem, vi er vrede på. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og vi vil rejse os og med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.